Hej og velkommen til Beyond Talents podcast. Mit navn er Niklas Pyrdol, og jeg er CEO og founder af Beyond Talents. Jeg har Christian Holte med mig igen. Christian han er advokat og founder af Incentio, som har specialiseret sig i warrant-programmer. Og derfor så passer det godt, at vi taler sammen, fordi at vi er Beyond Talents, og vi rekrutterer for en del vækstvirksomheder i Danmark. Så vi har nørdet lidt, både sådan generelt set om warrant-programmer, og et afsnit om, hvad der så er et attraktivt, altså et kompetitivt warrant-program. Og nu skal vi til Christians yndlingsemne, nemlig 7P. Så jeg har lidt på fornemmelsen, at nu skal alle os andre lidt holde fast i stolen og med på rejsen ind i warrant-programmernes fagre verden med vores allesammens turguide Christian Holte. Christian, 7P. Altså, normalt så er jeg nødt til at holde mig selv tilbage i forhold til 7P, fordi at der er ikke nogen, der er interesseret i at høre om alle detaljer, alt det, der ligger i det. Så jeg er sindssygt glad for, at i denne her episode, så får jeg lov til at tale om noget, jeg elsker så meget, som 7P. Så lad mig lige give lidt kontekst af, hvor vi er henne i verden her. Så når man skal give warrants til medarbejdere, så vil jeg sige, det hvor jeg altid starter, og det allervigtigste, det er at sørge for, at medarbejderne bliver beskattet bedst muligt. Der er mange horrible historier fra Danmark her over de seneste 10 år, med folk, som er blevet brandbeskattet, og uden at have tjent nogle penge på deres warrants og deres aktier, og der er også mange andre eksempler, hvor warrant-programmer simpelthen bare ikke fungerer, fordi skatten ikke er blevet lavet ordentligt. Og man har egentlig et valg mellem to modeller. Man har sådan en grundlæggende, jeg vil sige, den traditionelle beskatningsmodel, og så har vi den anden, som vi skal tale om i dag, som er 7P. Og en af grundene til, at vi overhovedet lægger fokus på de her warrant-programmer, er af flere årsager. Når man nu er i en vækstvirksomhed, og man gerne vil passe på sin likviditet, men man samtidig gerne vil tiltrække rigtig dygtige mennesker til at tage en fra good to great, altså tage en til næste niveau, så kan warrant-programmer være noget, hvor man netop kan sige, jamen vi kan ikke betale dig en markedsløn, altså hvis du kunne gå et andet sted og få 70.000 i grundløn om måneden, det kan vi ikke betale dig, men vi kan godt give dig 50, og så kan du få warrants. Og samtidig kan det også være en måde at styrke den her følelse af ejerskab, altså jeg er en del af noget, der skal et sted hen, så jeg committer mig til det, fordi jeg også selv er med til at få en upside senere. Så hvorfor er det, at 7P og den model, hvorfor er det vigtigt overhovedet at forholde sig til beskatningen, når man sidder som founders eller investorer eller noget andet og arbejder med et warrant-program? Hvis ikke beskatning er lavet ordentligt, så har warrants ikke nogen værdi. I bedste fald har warrants ikke nogen værdi for medarbejderen. Det vil sige, at man har lovet noget som virksomhed, som reelt set ikke har nogen værdi, fordi man ikke har lavet det ordentligt. Det er det ene problem. Det andet problem er langt værre. Det er, at medarbejderen bliver beskattet på et tidspunkt, hvor vedkommende ikke er klar over det. Det har vi også set eksempler på. Og du ender med at skulle gå fra hus og hjem og potentielt set også gå personlig konkurs. Så det kan også ende rigtig grimt. Det er det værste ende af spektrum, det er der også set eksempler på. Ja. Og derfor er det ekstremt vigtigt at tænke over skatten. 7P. Jeg er sådan en person, der godt kan lide at antage selvfølgeligheder. Jeg forestiller mig, at der er 7 faktorer, og at de alle sammen starter med P. Ja, det er selvfølgelig ikke rigtigt. Nej, sådan er det. Så nu får vi lige hele pakken her i oversigtsform. Så 7P, hvor kommer det fra? Jamen, det kommer fra ligningslovens paragraf 7P. Og ligningsloven, det er den lov med de længste paragrafer, kan jeg love det for, der overhovedet findes i Danmark. Okay. Det er nogle sygt lange paragrafer. Jeg har en bog derhjemme, som er så tyk her. Til dem, der kun lytter til podcasten. Meget tyk. Meget tyk. Altså kæmpe stor bog. Og den handler egentlig om de første 8 paragrafer af ligningsloven. Det er fordi, der er så sindssygt meget i det.
Og en af dem, det er altså ligningslovens paragraf 7p. Okay. Og det er egentlig, det er et forsøg på at gøre beskatningen af warrants så god som muligt for modtageren. Okay. Fordi hvis man ikke bruger 7p, så står man i en situation, hvor medarbejderen kan risikere at blive beskattet, uden at medarbejderen har tjent noget på sine warrants. Så man kunne forestille sig, at en medarbejder får et warrant uden for 7p, og så vælger vedkommende at sige, nu vil jeg gerne have mine aktier, jeg vil gerne udnytte mine warrants, men jeg kan egentlig ikke sælge mine aktier bagefter. Der er ikke noget likvidt marked, selskabet er ikke børsnoteret, og der er ikke nogen, der vil købe, eller så må jeg ikke sælge mine aktier. Jamen, hvad sker der så? Jamen, så skal man rent faktisk betale skat. Så man står i en situation, hvor at, man skal betale for medarbejdere, der kan det være typisk 100.000 vis af kroner eller mere i skat, uden at realisere nogen gevinst. Så 7p, den ændrer på det. Okay. Så hvis man ønsker at undgå en række problemer, så kan man altså bruge 7p, hvis man får det lavet rigtigt. Okay, så nu oversætter du lige der til mig. Så jeg er kandidat derude, eller jeg er en person i det danske vækstmiljø. Jeg bliver kontaktet af en Beyond Talents medarbejder, som siger, vi er i gang med at rekruttere for en af vores virkelig spændende kunder. Og der er en kompensationspakke, hvor du selvfølgelig får noget grundløn, og du får noget sundhedsforsikring, og du får alt muligt, og du får også warrant-program. Ja. Hvad er forskellen på at kunne meddele mig som kandidat, at det warrant-program, det er omfattet af 7p, yes, og det ikke er? Altså hvis man rent faktisk skulle bruge det til at forklare, at det her, det er altså state of the art, kære kandidat. Okay, så nu er jeg Beyond Talents, yes, og du er kandidaten. Ja. Og vi har, det vi har gjort, det er, at vi har kigget ud i markedet og set, hvad er de markedsvilkår fra warrants, og så har vi besluttet os for, at vi gerne vil gøre det så godt som muligt, og hvor det er muligt også bedre end markedet. Ja. Og et af de områder, vi har besluttet os for at være bedre, end det de fleste gør, det er at sørge for den bedst mulige beskatning for dig. Ja. Og det betyder, det betyder, at vi for det første undgår de katastrofer, som du måske har hørt om, i forhold til medarbejdere, hvor warrants ikke har nogen værdi, eller at du risikerer at gå personlig konkurs. Og det har vi gjort ved at bruge 7p. Så den gør 2 ting for dig. Den gør, at du bliver beskattet med cirka 42%, i stedet for 56%. Det er til at forstå. Det er 14% mindre. Yes, og så gør den også, at det tidspunkt, hvor du bliver beskattet på, det er rykket rigtig langt ud i fremtiden, faktisk helt til, at du sælger dine aktier og faktisk får en gevinst. Okay. Og det er det særlige ved 7p i den her kontekst, det er, det allervigtigste ved det er, at man skyder beskatningstidspunktet ud, og det har alle mulige afledte fordele. Ja, fordi det virker jo helt ulogisk, at det ikke altid er sådan. Ja. Altså, at jeg kan blive beskattet af nogle aktier, jeg har, inden jeg har solgt dem, derfor inden jeg har penge til at betale den skat. Men man bliver super overrasket, når man første gang lærer om forskellige mekanismer i skatteverdenen. Altså, der findes jo også noget, der hedder lagerbeskatning, som er sådan en løbende beskatning af aktier i en anden sammenhæng, hvor man skal betale skat af noget, som man ikke har realiseret en værdi på. Så der er nogle vilde dyr, der lever i verden af skat, som man bliver overrasket over, når man ser. Og det her, det er jo en af dem. Man skulle tænke, hvorfor er det ikke altid sådan, at man bliver beskattet senere hen? Og det er det altså ikke i Danmark, og det må vi jo bare arbejde med. Ja. Er der andre detaljer i 7p, som er vigtige, at vi lige får sat loop på? Ja, så der findes, lad os sige grundlæggende, 7p er tænkt sådan, så 2 forskellige typer virksomheder kan bruge den. For den første type virksomhed, det er startups, scale-ups, vækstvirksomheder, som ikke har alt for mange år på bagen, ikke har alt for mange ansatte, og ikke har en alt for høj omsætning, groft sagt. Så den type virksomheder, lad os bare kalde dem startups her, ikke? Den type virksomheder, de kan tage 50% af medarbejderens kontantløn og lægge oveni som warrants.
Så lad os sige, at vi har en medarbejder, der tjener årligt 500.000. Så kan man tage warrants til en værdi af 250.000 op til 250.000 og lægge det oven i kompensationspakken, sådan, så vi samlet har en kompensation, der hedder 750.000, hvis man ser det på den måde. Ja. Og det er noget, der er tilgængeligt for startups kun. Okay. Det er jo, hvordan foregår det i praksis? Altså, jeg skal ansættes i Incentio, og du siger til mig, Niklas, jeg kan godt give dig 500.000 om året i løn, men samtidig, så fordi at vi kører lige 7p her, så de der 250.000, hvad betyder det? Det betyder, nu har jeg dem? Eller? Ja, så du har warrants til en værdi af 250.000, ikke? Og en warrant, det er en mulighed for at få en aktie en gang i fremtiden. Så du bliver ikke medejer her nu. Man skriver dig ikke ind i ejerbogen som en, der ejer, men den warrant, den kan altså veksles til en aktie en gang i fremtiden. Ja. Så de her 50%, hvordan beregner man dem? Ja. Er det, hvad man selv synes? Nej, det er en af tingene ved, at hvis man skal bruge 7p, så skal man også sørge for at få lavet en værdiansættelse af de her warrants. Og det vil jeg dog ikke gå ind på nu, men der findes nogle tekniske metoder, blandt andet noget, der hedder, en formel, der hedder Black-Scholes, og en anden formel, som man bruger til at finde ud af, hvad er en warrant værd, og så finder man ud af, hvor mange warrants kan der være inden for de her 50%. Ja, det er så spændende. Ja. Så det, der sker i realitet, det sker tit, det er, at virksomheder får ikke lavet nogen værdiansættelse, og så tror de, at 7p gælder. De tror, at medarbejderen bliver beskattet på en mere fordelagtig måde, og så gør det reelt set ikke, når det kommer til stykket. Ja, så det jeg hørte dig sige er, en værdiansættelse er en forudsætning for 7p. Ja. Godt. Du nævnte to typer virksomheder. Det var startups. Yes, og så har vi etablerede virksomheder. Ikke? Fordi er 7p kun for startups? Nej, jeg vil faktisk sige, dem, der har traditionelt set har brugt 7p mest, det er etablerede virksomheder. Og det er fordi, at de har haft og har adgang til kompetente rådgivere, som er klar over, hvad der foregår, hvilke muligheder der er. Og de muligheder har ikke altid været tilgængelige, lad os bare sige, langt uden for C25. Så 7p, den er også for etablerede virksomheder, og for dem, de kan ikke tage 50% af årslønnen, ligesom startups kan, men de kan tage 10% eller 20% i nogle tilfælde. Så som udgangspunkt, så kan man tage 10% af en årsløn. Så hvis du nu har i det her scenarie en medarbejder med en årsløn på 1 million, så kan du altså tage warrants eller aktier eller anden aktiebaseret aflønning, og så kan du tage for 100.000 kroner af den aflønning og lægge oven i løn. Hvad afgør, om en virksomhed er ikke etableret eller etableret nok? Ja, godt spørgsmål. Så hvis man skal bruge de 50%, så er der en lang række kriterier. Det vigtigste er, at man ikke må være over 50 ansatte i det seneste regnskabsår. Man må ikke have en omsætning på over 15 millioner. Og man må ikke have haft det første salg i virksomheden, må ikke ligge længere end 5 år tilbage. Så nu er vi i 2024, så hvis man gerne vil bruge 7p og havde sin første omsætning i 2019, så har man 3 måneder til at bruge de 50% i 7p. Ja. Og ellers så næste år, kan du sige, ikke? Så falder du ned til de 10 eller 20%. Ja. Så hvis jeg lige må berøre de 20%, hvornår er det så, man kan bruge dem? Der er det et krav, at man tilbyder warrants, eller tilbyder den her ordning til mindst 80% af virksomhedsmedarbejdere. Og det er der også en del virksomheder, der faktisk siger, at det er åbent for alle medarbejdere, også mere etablerede virksomheder, og for dem kan det altså være en idé om at bruge 20%-modellen. Og der kan man altså tage, hvis vi igen har en ansat, der har en årsløn på 1 million, så kan du tage 200.000 kroner i warrants og lægge oveni. Er der nogle scenarier, hvor det ikke giver mening at bruge 7p, men den traditionelle beskatningsmodel? Ja, fordi prisen ved 7p, hvis man kan sige det sådan, det er, at det kræver nogle flere skridt at implementere. Det er også dyrere. Der skal indgås en 7p-aftale mellem selskabet og modtageren, og hvis man ikke opfylder den, eller gør det på det rigtige tidspunkt, så gælder 7p slet ikke, og så skal vi have lavet den værdiansættelse, som man også skal have klaret. Og jeg vil sige, hele det her, det er faktisk en af de største grunde til, at jeg valgte at starte Incentio. Det er fordi, at det her ikke er blevet sat i system for virksomheder uden for C25.
som rent faktisk kan få adgang til at bruge 7P, fordi mange af de rådgivere, jeg kender, som er dygtige mennesker også, typisk advokater i mit tilfælde, de styrer udenom 7P, også for startups og andre vækstvirksomheder. Hvorfor? Fordi at det er for komplekst. Og det er ikke alle advokater, der laver skat. Og 7P er skat. Det er ikke alle advokater, der laver værdiansættelse. Der er nogen, der gør det, men det er langt fra alle. Og derfor så går de her rådgiver typisk en anden vej udenom 7P. Det er dygtige, og det er også udmærkede løsninger, de laver. Men 7P er underudnyttet, vil jeg sige, for virksomheder med under 250 ansatte. Ja, fordi hvis jeg nu sad i Beyond Talents og tænkte, okay, det der 7P, mand, det skal jeg da gøre. Jeg havde allerede besluttet mig for et warrant-program, så det er ikke valget om warrants eller ikke warrants. Det er valget mellem bare at køre på, og så rent faktisk investere i, at det lever op til 7P, eller igennem 7P. Hvad vil det koste mig ekstra som CEO'en, som ham, der jo har 1000 andre ting at lave i min hverdag? Hvad vil det koste mig ekstra af blod, sved og tårer eller penge at gå 7P-vejen? Altså, jeg vil sige, i mit tilfælde, lad os sige, man har en 10-20 folk, der skal på programmet, så vil jeg sige, måske 20-30.000 ekstra ved etablering. Ja. Jeg vil sige, det er det prisniveau, jeg har altså i Incentio. Men den kvalitet, som der bliver leveret der, det kan du ikke få andre steder. Det koster langt mere. Så hvis i dit tilfælde, hvis du går ud og spørger andre steder, så bliver det flere 100.000. Okay. Hvilket jo så derfor skal give god mening, hvorfor det er. Ja, selvfølgelig. Jamen, fordi jeg sidder også hele tiden, altså det med, et af det, når man mangler viden. Jeg vidste jo intet om det her, Christian, før vi talte sammen. Og det var derfor, jeg også blev nysgerrig på, okay, kan vi ikke få dig i en podcast, så du kan fortælle mere om verden? Fordi jeg har en del kunder, som er founders, og som altså ejerledede virksomheder, de har fået investering, eller står til at få investering. Og de når til et punkt, hvor at på et eller andet tidspunkt, så har de ligesom ansat entry-level folk nok, der er kommet direkte ud fra CBS og gerne vil lægge 70 timer om ugen, og det kan man godt bygge noget på til at starte med. Og nu vil de rent faktisk gerne ansætte voksne mennesker, specialister, dygtige mennesker, som kommer og har noget viden fra andre kontekster. Og der er warrant-programmer noget, det de kigger mest ind i, fordi de godt ved, at de ikke bare kan smide en base pay. Og jeg kan godt forstå, altså et er, jamen de mennesker har jo ikke kigget i retning af 7P, fordi de ikke har haft den viden. Noget andet er, hvis barrieren så var, jamen det koster jer 200.000 at gøre, så vil der stadigvæk sidde en CFO og sige, vi kommer bare på ingen måde til at bruge 200.000 på et warrant-program, når vores medarbejdere, altså bare det, at vi har et warrant-program, skal vores medarbejdere bare være glade for. Jeg kom lige til at tænke på et par scenarier til dit spørgsmål, som jeg ikke fik svaret 100% på, i forhold til, hvornår det ikke giver mening at bruge 7P. Ja. Så for eksempel en case, hvor at den grundlæggende skattemodel kan være rigtig udmærket. Ja. Det er et tilfælde, hvor at det eneste, man går efter, er et exit i selskabet, og at det ikke betyder ikke noget for en, at medarbejderne bliver beskattet med 42 i stedet for 56%. I det scenarie, der undgår man noget kompleksitet og nogle omkostninger ved. Så der findes sådan nogle rene exit-programmer. Det er det ene. Det er det ene scenarie. Og det andet scenarie er, hvis årslønnen simpelthen er utrolig lav. Fordi så kommer de her procenter til at være for langt nede for at bruge 7P. Og så kan man bruge den grundlæggende model. Hvor en fordel med den model er, at der ikke er nogen grænser. Du kan give så mange warrants, du vil. Til folk, til den samme beskatning, man vil. Det var bare lige undskyld, men det var for at komme tilbage til præcis det der med, der er situationer, men hvis man bruger den grundlæggende model, så skal programmet være lavet rigtigt. Og det skal være tænkt sindssygt meget igennem, specielt i forhold til beskatning af modtageren. Fordi ellers ender det med, og det er det, vi ser nu, at warrants ikke får nogen værdi, eller det der værd. Ja, lige præcis. Og hvis man nu er en international virksomhed, så lad os nu sige, at man faktisk er en af de etablerede, så man har medarbejdere over hele verden, og en del af det, man laver, det er jo så warrant-program, og derfor så for de danske medarbejdere, man har. Man kan jo enten være en dansk virksomhed, som så bare også har branchet ud, men man kan jo i virkeligheden også være en virksomhed, der startede i et eller andet land, men nu har man så også bare en filial. Ja, det er jo rigtig mange i Danmark. Ja, lige præcis. Er der noget, man skal være opmærksom på der i forhold til 7P kontra
den klassiske model? Ja, det der er jo super interessant ved 7P, det er, at man kan have en situation, hvor at vi har et udenlandsprogram. Lad os sige, at vi er i USA for eksempel. Der bliver etableret et program, og der er nogle vilkår. Så er der også et dansk datterselskab af nogle mennesker her. Og der udsteder man så direkte til de danske medarbejdere, eller de dansk ansatte medarbejdere fra USA under de vilkår. Kan man så bruge 7P for de danske medarbejdere? Det kan man godt, hvis vilkårene er opfyldt i 7P. Så det er noget af det, som jeg blandt andet sidder med lige for tiden. Det er at kigge på de programmer der, og så finde ud af, det udlandske er, hvordan får vi det til at blive bedst muligt for de danske ansatte. Og nogle gange er situationen, at det er etableret, og andre gange er det altså programmet i udlandet, og andre gange så er det hele koncernen, der vil etablere et program, som lad os bare sige, vi etablere et program i England. Og så det jeg også gør, det er at give input på det engelske program, sådan så at man kan bruge 7P i Danmark for folk. Og det gør en kæmpe forskel for medarbejderne i Danmark, at man ikke bliver beskattet før. Det giver mening. Ja, og 7P, er der forskel på, om man... Jeg ved for eksempel med min virksomhed, jeg kommer ikke til at sælge den en dag. Det vil sige, jeg kommer ikke til at indhente investeringer, jeg kommer ikke til at gå på børsen. Ja. Altså, så jeg bygger den her, fordi at så forhåbentlig så er der et af mine børn, der gider overtage en dag, ikke? Og det er jo til forskel for rigtig mange af dem, vi to ellers kender jo, som starter noget for at få investeringer og få exit, enten sælge til en stor industriel spiller, eller gå på børsen eller noget andet. Er der forskel på de scenarier? Altså jeg vil sige, hvis man ikke er en exit-orienteret virksomhed, og ikke er en børsnoteret virksomhed, hvor man bare kan sælge sine aktier, efter man får dem, så er man næsten nødt til at bruge 7P. Og årsagen er følgende. Når vi bruger 7P, så skaber vi jeg vil kalde det sådan et sikkerhedsnet i forhold til beskatning af medarbejderen. Fordi så kan man lade medarbejderen udnytte langt mere frit og løbende, uden at blive ramt af skatten lige der. Og det kan man altså ikke på en grundlæggende skattemodel, for vil man blive beskattet der. Så i mange etablerede virksomheder, som ikke går efter exit, og som ikke er børsnoteret, hvor der er et likvidt marked for de børsnoterede aktier, jamen der er man næsten nødt til at bruge 7P, før det kan give mening. Fedt. Og så nu, som du selv sagde til at starte med, det er ikke tit, du får lov til at tale om 7P. Det er sikkert den første podcast nogensinde i hele verden om 7P. Så er der andet, du gerne lige vil hive op af 7P-godteposen, som du tænker, det er altså vigtigt, vi lige får talt om, og man er opmærksom på, der har med 7P at gøre? Der er faktisk en lang liste af krav, der skal være opfyldt, før man kan bruge 7P. Og det, der er så vildt ved det her, det er meget binært, det er meget enten eller. Så hvis der er krav nummer 19, og det kan bare være, det er en eller anden formalitet, ikke? Hvis det ikke er opfyldt, så har man ikke aftalt at bruge 7P ordentligt. Okay. Og så står man ikke, som man troede, man gjorde skattemæssigt. Så man er nødt til at sikre sig, at alle de her 20 krav, de er opfyldt. Det er til at overskue, at der også, og det er noget af det, som jeg har sat i system. Men man er nødt til at tage det seriøst på den måde, at hvis man gerne vil bruge 7P, så skal det også bare være blevet gjort ned til mindste detalje. Ja. Fordi ellers så ryger man uden for 7P, og så har det hele været forgæves. Okay. Og det er ret interessant, at var det et sådan helt arbitrært tal, du lige slyngede ud, eller er der specifikt 20 krav? Jeg tror samlet set er der 20 krav for at bruge. Ja. Der er både overordnede krav for at bruge 7P, men der er også specifikke krav for 50%-modellen, og specifikke krav for 20%-modellen, for eksempel. Ja. Og det er et af de vigtigste krav for at overhovedet bruge 7P, det er, at man skal indgå en aftale med modtageren om, at man rent faktisk gerne vil bruge 7P, og den skal indgås på det tidspunkt, hvor at man får tildelt warrants. Så man kan ikke vente. Man kan ikke sige, hey, nu etablerer vi og tildeler, og så bagefter så indgår vi en 7P-aftale. Og der går det galt nogle gange. Og som det jo derfor er med rigtig meget, der har med medarbejdere at gøre. Så det her lyder som noget, hvor at, man skal bruge en lille smule mere tid og energi på det. Til gengæld, så kan man bruge det til at brande sig. Man får nogle medarbejdere, eller også nogle kandidater i en rekrutteringsproces, hvor man reelt set kan komme og virkelig vise, at man er professionel, man har tænkt over tingene, og man kan tilbyde noget, som objektivt set er bedre, end hvad mange andre kan tilbyde. Og derfor så kan det hjælpe en til at tiltrække og motivere nogle af de mennesker, man har. Altså det er jo bare, sådan er det jo typisk inden for
people and culture, eller HR-spacet, at hvis man vil vinde kampen, altså hvis man vil gøre noget, der er lidt bedre eller lidt ekstra, så koster det en lille investering. Ja. Men som vi har talt om nogle gange nu i de her afsnit, vi har haft, der hvor det begynder at bevæge sig henad med så lav ledighed, og med så stor en kamp om at få mennesker enten hævet fra andre vækstvirksomheder over til sin egen, eller fra etablerede enterprise corporates over til sin vækstvirksomhed, så er Warrens programmer ret svære at komme udenom, fordi at det er så stærk en knap, og det er så, altså der ligger så meget incitament i at bruge det. Så tusind tak, fordi at vi kunne tale lidt om 7P. Jeg ved godt, der er meget mere, du godt kunne tale om. Men hvis man nu vil høre mere om 7P, og se mere om dig og Incentio, hvor finder man dig så? Jamen, man går ind på incentio.dk, Incentio, incentio.dk. Og jeg har lige skrevet et ubegribeligt langt indlæg om værdiansættelse af warrants, som man også kan finde derinde, hvis man gerne vil vide alt, hvad der er at vide om det. Fedt. Og man kan også adde mig på LinkedIn. Christian med K. Holte som byen. Fordi han laver markant warrant propaganda derinde. Hvis det er, at du kun har lyttet og gerne vil se, hvor flotte vi egentlig er, så lægger det her også på YouTube. Hvis det er, at du har set det på YouTube, fordi du allerede vidste, vi var flotte, men du kunne også godt tænke dig at bare lytte til vores sprøde stemmer på vej på arbejde i metroen eller noget andet, så kan du finde podcasten alle steder åbenbart. Man kan finde en podcast, det har jeg i hvert fald fået at vide. Og hvis du kunne tænke dig at se, hvad det er, vi laver i Beyond Talents, når vi rekrutterer, så går du ind på beyondtalents.dk, og mit navn er Niklas Pyrdol. Og good luck med at prøve at finde det efternavn på LinkedIn, men når du har fundet mig, så link op med mig. Tusind tak for at lytte med og se med til dette afsnit. #7P. #7P. Kan jeg godt lide.